Den ramte jeg godt nok ikke så godt. Et tiltrængt pusterum på en golfbane i det jyske. Yes! Sådan. Hvor er det? 8 slag? 10? Jamen det er lidt det frirum, man har, når man spiller så meget håndbold og træner så meget, som vi gør. I sidste weekend blev Claus Thomsen vurderet af landstræner Ulrik Wilbek. Jeg tager en hulkanten. Ja, smid en køl. Kom nu. Ej, det er ikke frustreret nok til endnu. Det jeg havde fokuseret meget på inden weekenden, det var både at vise over for ham og for mig selv også, at jeg kunne være med på den store scene og nogle af verdens bedste håndboldspillere. Og det synes jeg i hvert fald, at jeg fik vist, at jeg godt kunne. I Holstebro håber den 27-årige håndboldspiller nu på, at landsholdskarrieren tager fat. Ej, det er slet ikke til at slå i det her. Jeg er måske kommet med på landshold i en lidt sen alder i forhold til mange andre. Men jeg håber, at jeg kan være med til at præge landshold i mange år fremover også. Det var flot. Så er jeg foran igen. Han har nogle kvaliteter, som ikke ret mange andre de har af hans størrelse. Og det tror jeg, der kan bære ham langt. Kvaliteterne på golfbanen var ikke helt så prangende. Det ligger fint til indspil, den der. I lørdagens ligabrag mod Skjern skal det helst spille lidt bedre for Claus Thomsen. Det er de kampe, jeg tror, Ulrik han vil kigge meget på det og lægge mærke til det. Så det er helt klart også, at jeg har forberedt mig i hvert fald rigtig godt op til den kamp også, og håber, at vi kan stå rigtig godt i forsvaret mod dem. Skål og tak for en god runde.